Dansk før breakthrough. Hvad er dine arbejdsopgaver? Hej. Hej. Har du arbejde? Ja, det har jeg. Nå, hvad laver du? Jeg er sproglærer. Okay. Hvad er dine arbejdsopgaver? Jeg har mange forskellige opgaver. For eksempel så underviser jeg. Hvor er du på Amager? På Amager. Hvor er du på Amager? Og jeg holder møde. Ja, det er jo fint. Præcis. Så der er ikke en interesse for det. Så på den måde er det i hvert fald ikke Lars' for jeg drøftede jo det spørgsmål, og det sagde jeg jo. Ja. Og jeg forbereder mig. Hvad er dine arbejdsopgaver? Jeg underviser. Jeg holder møde. Jeg forbereder mig.